Mit navn er Louise Schøsler Eriksen. Jeg er Health and Safety Manager. Mit navn er Janne Bloch Sørensen, og jeg er Development Technician her på Kamstrup. Jamen, Falk er jo meget synlig på Kamstrup. De hænger jo på førstehjælpskasser og brandslukker og hjertestarter også. Og så er de jo synlige, når de er her, når de er ude og kontrollere osv. Jeg føler mig rigtig godt forberedt, hvis uheldet skulle være ude. Fordi jeg ved igennem kurserne, vi har haft med Falk, at der vil altid være nogen omkring mig, som også kan hjælpe. Sidste år der kunne vi se, at vi var tyndt repræsenteret på førstehjælp på vores skæveskift, altså aften- og nathold. Så der kom jeg med en forespørgsel, om man måske kunne køre et kursus om aftenen fra kl. 17. Og der var bare ingen problemer. Der udviser Falk altså en stor fleksibilitet, hvilket betyder rigtig meget for os, at vi skal rode for meget rundt i folks arbejdstider. Som instruktøren fra Falk siger på de førstehjælpskurser, der er det igen den her handlekraft. Altså at man bliver i stand til at turde gøre noget. Det er vigtigt at gøre noget i stedet for at gøre ingenting. Og det er jo ikke kun her på Kamstrup, at vores medarbejdere bliver i stand til at yde førstehjælp. Det er jo faktisk også, når de har fri, hvis uheldet være ude.